Det at være menneske, det er at leve med forskellige grader af funktionsevne og funktionsnedsættelse igennem et helt liv. Og det, at kroppen og funktionsevnerne forandrer sig, det er det, vi har til fælles. Vi bliver alle sammen ældre. Vores kroppe forandrer sig i løbet af vores liv. Og det er det er sådan grundvilkår, som vi alle sammen deler. Der er ikke en minoritet og en majoritet. Vi er alle sammen i samme båd. I den forstand, at vores kroppe forandrer sig, og de er forskellige fra hinanden hele tiden. Growing older is a collective experience. It's not something that is an isolated one. It doesn't matter if you're 5 years old or 20 years old or 80 years old. Everyone has this experience of growing older. And this is something which we all are going on together, this journey. Aging isn't a process just for people who are in retirement or growing weary, but it's a process that I'm going through and everyone around me is going through as well. So I think this is the main feeling that we wanted to capture, was the sense that aging is not a process that is isolating one group, but it's something that we can all kind of resonate with and also come to terms with together. I dag, der tror jeg, at det er meget centralt for vores studerende, at de faktisk også kan være med til at forandre verden. At det, de kommer med, er vigtigt. Ikke bare for dem selv, men også for verden og for den omstilling, vi faktisk er i gang med. Det kan jo så handle om klima og bæredygtighed og alt muligt andet, som er meget mere tydeligt for dem. Men faktisk de her problemstillinger, som handler om det mere sociale, den sociale bæredygtighed, dem er de jo også optaget af. Og det er super vigtigt, at de faktisk kan finde ud af at forholde sig til det, når vi snakker ældre, så er det jo en demografi, som bliver endda meget markant for den verden, de kommer til at opleve i de kommende år. Så når man bliver rigtig gammel, og ens krop bliver træt, man får forskellige sygdomme og svækkes, og ens familie og venner, dem vil man altså miste en del af, så indsnævres ens sociale arena. Og så er det så meget desto vigtigere, at hjemmet, de genstande, det umiddelbare miljø uden for ens bolig, er noget, der stimulerer de mange forskellige behov, som man stadig har. Det vil være sociale behov, æstetiske behov, behov for at få luft og natur osv. Så man skal altså tænke på det som en arena, der gradvis indsnævres. Men det skulle kvaliteten af den jo nødig. Det er en udfordring til designer og arkitekter. Hvis vi skal designe vores byggede miljø for mennesker, så skal vi erkende, eller så skal vi arbejde med det udgangspunkt, at vi er forskellige, og at vi lever alle sammen med forskellige funktionsnedsættelser. Og det er jo den tilgang til det at være menneske, som er vigtigt at indarbejde, også hvis man er arkitekt eller designer, at man har en viden om, hvordan kroppe er forskellige, brugerbehov er forskellige, og hvordan man kan arbejde med det i sin praksis. Altså før i tiden, så byggede man jo etageejendomme uden elevatorer. Det har vi trods alt fået med, men det betød, at mange mennesker måtte sidde isoleret, hvis de ikke længere kunne komme op og ned. Det vil man stadigvæk kunne finde nogle steder. Men det, at man lægger der, hvor livet skal udfoldes, separat fra boligblokke, det betyder for eksempel, at hvis man ikke går så godt som gammel, eller ikke ser og hører så godt, så bliver udelivet utrygt og måske umuligt at nå, fordi der er for langt, og der er for få bænke, og der er ikke toiletter nok. Og så bliver det svært for svækkede gamle mennesker at færdes. I min gruppe, der arbejdede vi med alder som et tal, som vi alle sammen bærer, men også som en mental tilstand. Så at et ungt menneske også kan føle sig gammel, og et gammelt menneske kan føle sig ung. Og det vil vi gerne prøve at lave en
visualisering af, og en måde, hvor vi også kunne inkludere vores beskuer, hvor de kunne være med til at give deres input til at få installationen til at gro. Det gjorde vi ved at arbejde med ræb, som en form for symbol på en tidslinje eller din livslinje, hvor brugeren kunne først døbe ræbet i en farve, som angav den reelle alder, altså i mit tilfælde 28 år, og så derefter døbe ræbet i en lak, der ligesom gav et lag, som lå udenover farven, som derved viste den alder, som du føler, altså din mentale alder. Så i nogle tilfælde for mig kunne det måske sagtens være 80 år, fordi jeg føler mig træt eller udkørt, eller på anden måde sådan hæmmet i min hverdag. Men det kunne også være, at jeg følte mig som 10 år og var et rent legebarn. Og det var den verden, som vi rigtig gerne ville prøve at visualisere på en abstrakt måde for de beskuere, som kom til installationen. Det, som er rigtig vigtigt, når man designer noget for andre mennesker, det er, at man også kan skabe en relation. Og det er straks lidt smule sværere, fordi det er nemmere, kan man sige, at studere en målgruppe, nogle brugere, og se, hvad det er, de har brug for til det givende projekt, man nu er i gang med. Men det er meget sværere at finde ud af, hvordan man selv kan relatere sig til det. Og det er vigtigt, fordi at det skaber ligesom en stærkere forbindelse, og det er noget, man selv kan mærke, og så bliver løsningen mere, den bliver simpelthen mere ærlig og rigtig. Og det er her, jeg vil sige, jeg vil pege på, at vi har også det kunstneriske. Og denne her kunstneriske dimension, den kan nogle gange godt være en lille bit smule svær at forklare. Hvad er det så egentlig? Og det tror jeg, at vi har prøvet, alle prøver at forklare, hvad er det, kunsten kan. Men det kan jo, sådan som jeg ser det, det bringer følelser i spil, det bringer sanser i spil, det bringer nogle nye forståelser i spil. Og der kommer man lidt tættere på relationerne imellem menneskerne. Det er der, hvor man kan mærke det. Og når man kan mærke noget, så kommer man også meget tættere på en connection, hvor man faktisk måske, hvis man er heldig, kan skabe en løsning, som virkelig virker, som ikke bare er en god løsning for brugeren, men faktisk også er med til at flytte måske tingene til et nyt niveau. The process for the first few weeks of growing was heavily involving engaging with stakeholders within the industry, but also with elderly people, and working together within our own student groups to really understand and reveal what all the layers of growing and aging. I think aging is a very complex topic to navigate among students when you're all in your 20s. I think everyone is really struggling to understand what it means to actually get older. So we had this workshop where we engaged with a number of people who were in their 70s and 80s. We also had a number of different workshops where we wore aging suits. And this was a really interesting experience when you're kind of young and fit and healthy to wear about 30 kilos worth of weights on your knees and your elbows and to have your vision obscured and your hearing also obscured, we suddenly felt very isolated. Vi lavede et projekt, som vi kaldte Fountain of Age, som spiller lidt på myten omkring The Fountain of Youth, altså kilden til evig ungdom, hvor vores værk ligesom gjorde beskueren opmærksom på, at vi bliver ældre, og det sker for os alle sammen, og det ender os til sidst med døden, hvilket vi levende godt kan glemme en gang imellem. Det var et meget abstrakt værk, der handlede om det med at blive ældre. Det spillede lidt på det her med, at vi måske har givet et bestemt antal hjerteslag
som vi ligesom bruger. Og hjerteslagene har lidt forskellige rytmer igennem livet. Fra morens mave til et lille babyhjerte, der slår rigtig hurtigt. Til ja, et helt almindeligt hjerteslag, til at vi måske oplever, at vi bliver forelsket og eller angstfyldt og har en lidt hurtigere rytme, til at man måske oplever en sygdom, og til sidst har de her lidt tungere hjerteslag, og til sidst dør. Og det var sådan set den sekvens, vi spillede i vores installation. Vi spillede den i et fad med vand, som var stillet op som en fontæne i et meget mørkt rum, og så var der en stærk lyskilde ned på vandet, og så de her vibrationer fra hjerteslagene, De gav de her utrolig smukke mønstre i vandet, som ændrede sig. Så det var en meget intim og ceremoniel oplevelse. Det er vigtigt, at vi lærer at tale om alder på en anden måde. At stå ved, at der er behov for at visualisere de debatter, som er relevante for vores samfund. At vi ikke alle sammen kan forstå vigtigheden af ændringer i vores samfund, af forbedringer af vores fremtid ved at læse det i en bog, ved at høre en debat i tv, som bliver formidlet af nogen, der taler et andet sprog end os. Politikere, forskere, debattører, at vi bliver nødt til at formidle de debatter visuelt. I think working at one-to-one and really experiencing and empathizing with many of these issues is something that could be incredibly useful for designers and architects and artists. I think it removes stereotypes that we traditionally associate with processes like aging or issues of mental well-being or health, and it really forces us to explore the issues at hand. I think architects and designers have a real ability to translate some of these issues into real solutions that provide people with a better state of living. Jeg mener, at jeg her på skolen har fået redskaber til at være en formidler, der kan formidle med andet end bare ord. Jeg mener, at min fantasi, min horisont er blevet udvidet tilstrækkeligt meget til at arbejde på et abstrakt niveau. Være med til at formidle den debat, som jeg synes er enormt vigtig. I den her sammenhæng handler det om alder, handler det om forståelse af sine medmennesker, og at det måske kan føre til reelle løsninger, er jo håbet, men nogen skal være med til at formidle den debat, at gøre medmennesker klar over, at vi har et problem, eller vi måske ikke engang har et problem, men at vi har en ændring i vores samtid, som vi bliver nødt til at forholde os til på en ny måde.